Her er en skælbrønd. Den ligger inde på din grund, som regel cirka 1 meter fra skel. Spildevand fra dit hus løber hen til brønden og videre ud i stikket til hovedledningen. Det løber i en støbt rende i bunden af brønden. Hvis der er separat kloakeret på din grund, har du 2 skælbrønde. En til regnvand og en til spildevand. Du ejer rørene på din egen grund frem til skel, og du ejer skælbrønden. Går noget i stykker, er det dit eget ansvar at reparere det. Skælbrønde skal være synlige og let tilgængelige. Hvis du eller en tidligere ejer har anlagt et bed eller en indkørsel over brønden, er det dit ansvar at grave den fri. Det er en god idé at tjekke skælbrønde 1 gang om året. Løft låget og se om alt er intakt, og om der er spor efter rotter. Hvis du ikke ved, hvor din skælbrønd er, kan du ringe til forsyningen og få oplyst, hvor stikket går ind på din grund. Skælbrønde ligger oftest 1 eller nogle få meter inde på grunden. Hvis en vask eller et toilet stopper til inde i huset, skal du først tjekke din skælbrønd. Er den oversvømmet, har forsyningen nok et problem. Så er den gal med et rør på hovedledningen, og du skal straks kontakte os. Hvis en skælbrønd er tom, eller der risler stille vand i bunden, har du et problem. Så er din del af kloakken stoppet, og du bør rekvirere en slamsuger eller kontakte en autoriseret kloakmester. Din kloak kan stoppe til, hvis du hælder fedt fra madlavning i den, eller hvis du skyller vådservietter, bleer, bind, hår eller vatpinde ud i toilettet. Det kan også få rørene i gaden til at stoppe til og være skyld i, at mange forbrugere får problemer med deres afløb. En stoppet kloak kan også skyldes et brud på et rør. Enten fordi det er gammelt, eller fordi rotter har gnævet hul i det. En rottes tænder vokser med 1 cm om måneden, og de små væsener kan gnave igennem næsten hvad som helst. Rotter trives og formerer sig, hvis de har adgang til føde, vand og et tørt levested. Føde og vand er i alle kloakrør. Det tørre levested kan være et gammelt rør, der ikke er blindet af, eller et hul i røret. Der bliver 2 rotter hurtigt til 500. Hvis din kloak er stoppet, bliver det vand, du prøver at skylle væk, holdt tilbage. Det kan stå op ad gulvafløb eller toilettet og løbe over, eller det kan løbe ned i kælderen. Vandet kan på kort tid anrette stor skade, så det er vigtigt, at du reagerer hurtigt. Forebyggelse er bedre og billigere end reparation. Derfor er det vigtigt, at du holder øje med din del af kloakken. Er du i tvivl om noget, er du velkommen til at kontakte os.